Mads Christensen, hvad får dig til bogshow? Jeg er her i professionel sammenhæng, fordi arrangørerne har været så søde at booke mig gennem mit bureau og spørge, om jeg vil komme her og have og holde en lille tale om, hvem er den moderne sejler. Og det ved jeg alt om. Så det har lige gjort ind på en propfuld scene, og det var skønt. Så er vi moderne også sejler, eller hvad? Nej, moderne betyder jo bare, at man lever i sin nutid og i sin samtid, så det er jo et udtrådt begreb, men altså... Man kan undre sig over, at der bliver ved med at komme mennesker til, som gerne vil sejle, fordi i virkeligheden er vi jo nogle idioter, ikke? Altså, det er jo dyrt, og det er besværligt, vi har en kort sæson, og det regner altid, og lalala. Så når nogen alligevel gør det, på trods af revisorens råd og morens forkyndende mening, så er det, fordi vi er drevet af en eller anden, tror jeg, en urkraft. Altså ønsket om at være ude og i pagt med naturen og på vandet og med vinden og sådan noget. Jeg elsker det jo. Jeg elsker det, men jeg kan da godt se, at det er tåbeligt. Du er rigtig glad for din IMX 40 og 8 ugers ferie. Ja, nu har vi haft den båd i 8 år. Det startede jo med at være en racerbåd, og vi skulle kun have paptallerkener, og skaftet skulle skære sig tandbørsten, og der måtte aldrig være mere end 5 liter diesel i tanken, og vi skulle sejle i hvert fald 50 sømil om dagen. Men så bliver man jo blødere med årene. Nu har vi fået rulleforsdag. Det har jeg sagt, det kommer aldrig til at ske. Vi har fået sprayhood. Det har jeg sagt, det kommer aldrig til at ske. Og det næste bliver sikkert, at vi skal have bogpropel, eller det har jeg sagt, det kommer aldrig til at ske. Ankerspil. Aldrig lige. Men hvad betyder sejlsport for dig? Jamen, sport er et underligt ord, men jeg kan godt lide at være sammen med min kone og mine børn på vores dejlige båd, og vi er heldige som selvernærende at kunne have lang sommerferie i år sejlet, eller sidste år sejlede vi i 8 uger. Skærgården og Norge, og det er vidunderligt. Det er fællesskab og den nærhed, man har med sin kone og sine børn på en båd. Man fanger sin egen makrel, man spiser den, man bevæger sig afsted for vinden og gudernes luner, og man stopper, når man vil stoppe, og sejler videre igen dagen efter. Jeg kan ikke være på en strand. Jeg bliver sindssyg på tredje dagen, hvis jeg er på en eller anden Kreta-ø. Jeg kan ikke være statisk, så jeg elsker det der med, at man hele tiden er i bevægelse. Og hvis man er heldig at have en god båd, så er der altid lander i stykker. Så har man undskyld for at rende rundt og lave det. Når du kommer ud på havnen, hvordan er sejlerne så klædt? Går det bedre med os? Eller er vi stadigvæk sådan lidt kedelige at se på? Skal du ikke spørge mig om tøj, fordi så får du et flabet svar. Jeg synes jo, alle ligner papkasser, men der bliver jo faktisk, kan man jo se i havnebutikkerne, lagt meget tøj frem, som har et maritimt præg. Og det gør de jo ikke for sjovt, det gør de formodentlig, fordi de kan sælge det. Jeg lægger mærke til, når jeg er i udlandet og sejler, at der er en stor interesse bag hele den maritime stil. I Italien og Spanien er der masser af mærker, som sælger sejlerinspireret tøj til mennesker, der aldrig har været på en havn. Så der sker jo noget i forhold til, at flere og flere mennesker opfatter også den maritime stil som værende en smart livsstil. Og jeg synes ikke, det står så dårligt til. Men jeg tænker, det er jo heller ikke den røde løber. Det er jo ikke gallepremiere. Når man er i en havn, så er det jo fordi, det skal være sommer og være hyggeligt. Jeg tager jo kræftet med shorts på, Troels. Jeg har jo ellers sagt, at alle mænd over 14, de kan ikke gå med shorts. Men jeg har da shorts på hver eneste dag. I den her sommerferie, lige har fortalt om, det sejlede vi 8 uger, jeg har slet ikke langbukser på noget tidspunkt. Og det er noget af det, man kan i en havn. Så jeg synes til alle jer sejlere, slap af. Altså, hvis I har en blå og hvid stribet t-shirt, så er I smart. Og så går der rygte om, at du måske skal sejle Exjagt-Cup. Ja, det håber jeg. Nu må vi se. Altså, X-Jagt har jeg været begejstret for i 10 år, har vi haft X-båd nu, og de laver jo det her store, stærke brandarrangement, der hedder Gold Cup. Og jeg har været med en gang før, og jeg vil gerne være med igen. Og der må vi se, om det kan lade sig gøre. De lægger det midt i sommerferien, de tumper, og det kan jeg ikke forstå, hvorfor de gør det. Det er jo tarveligt. Men så må vi skære sommerferien i to, måske.